Hvad er det, I piger laver? Vi prøver at hive den sjove mand op af brønden. I prøver at hive den sjove mand op af brønden. Ja, det der er det i hvert fald ikke hørt før. Du går. Bare rolig dernede. Vi får dig op. Hold ud. Det er derfor, far siger, at hun aldrig bliver gift. Hør nu, det er ikke nødvendigt, det damer. Jeg er virkelig helt ren. Nej, ikke det, nej. Det kilder, nej, nu har I vist vasket over det hele, ikke? Nej. Jeg tog fejl. Flyt jer nu, jeg vil se ham. Lad mig byde dig velkommen. Du skal ikke være en fremmed i dette land. Du kommer som en velsignelse. Og i aften skal du være min æresgæst. Det er min far, Jethro. Han er præst i Midian.